Hej og velkommen til denne DM-finale mellem Christian Frost og Rasmus Møller Nielsen. Mit navn er Tobias Pørtner, og jeg kommenterer her for sko.dk's YouTube-kanal. Med mig i dag der har jeg Rasmus Jessen Pedersen fra Herlev, nummer 7 i Danmark, og sidste år landsholdsspiller, i år udtaget som reserve til landsholdet. Rasmus, velkommen til. Jo, mange tak. Vi har en rigtig spændende kamp i vente. Vi har Christian Frost på den ene side, som næsten spiller i sin egen baggård. Christian oprindeligt fra Hammerum, nogle få kilometer herfra. Han spiller til daglig i Birkerød Squashklub. Han er 26 år og er en lille favorit kvæg hans 4 titler. Til gengæld så frister han pt. Kun en placering som nummer 4 i Danmark. I verden ligger han nummer 73 af vores eneste netop nu PSA-spiller, og har gjort det rigtig flot og har på det sidste vundet et par titler. Han er 1,83 cm høj og vejer efter sine 74 kilo. Jeg ved ikke, om du hopper på den, Rasmus. 74 kilo, Christian Frost. Den vil jeg faktisk gerne tro på. Altså, han er jo relativt solidt bygget, men han er ikke så stor igen. Jo, den passer. Altså, jeg vejer faktisk præcis det samme, og er faktisk præcis også 1,83 høj, undskyld. Så det passer fint. Christian møder i finalen Rasmus Møller Nielsen, som er 32 år. Han har vundet 1 titel. Han har som det højeste været oprangeret som nummer 80 i verden, og ligger pt. Nummer 1 i Danmark. Der er nogle pladser imellem dem på Danmarks ranglisten, som sagt, hvilket vil mest af alt skyldes, at vi har et lidt aparte system i Danmark. Rasmus vandt sidst de 2 spillere, de mødtes for knap 3 uger siden ved den afsluttende runde i Elite-divisionen. Så der må være en rigtig tæt kamp i vente. Rasmus, hvordan ser du umiddelbart det her opgør? Jamen altså, det opgør her, det bliver helt fantastisk. Jeg er lige ved at vil sige, at det nok bliver legendarisk. Jeg har lidt svært ved at komme med et bud. Min umiddelbare vurdering, det vil være, at for at Rasmus skal have sejren, så skal han vinde 3-0 eller 3-1. Jeg har svært ved at se ham, hvis de kommer helt ud i det afgørende 5. sæt, som jeg helt klart tror, Frost vil presse ham ud i, hvis Rasmus han har en god dag. Ja, 50-50. Umiddelbart, hvis jeg skal komme et afgørende bud, 3-1 til Rasmus Møller. Det er også min personlige holdning. Jeg tror, at Frost er favorit hos de fleste. Vi ved, at hans formkurve har set meget bedre ud end Rasmus. Han er stærkere fysisk, har gjort det bedre hele sæsonen igennem. Rasmus har døjet med nogle småskader, men som du selv nævnte, Tobias, for lidt mindre end 3 uger siden vandt Rasmus 3-1 over Frost i en fantastisk kamp. Så jeg vil ikke udelukke Rasmus overhovedet. Men det bliver interessant og utroligt seværdigt lige meget hvad. Og de to har haft nogle helt fantastiske opgør i år. De har også haft en rigtig, rigtig tæt 5-sætter, husker jeg, som, hvis jeg ikke er helt gal på den, bliver afgjort til Christians fordel med tiebreak i 5. sæt, da de mødes første gang i år i Elite-divisionen. Så de mødes simpelthen var i Birkerød, hvis jeg husker rigtigt. Ja, det er helt rigtigt. Hvor de spiller en fantastisk kamp, hvor Rasmus han for første gang i et par år, inden for 2 år, tror jeg, kæmper sig frem til den her matchbold, hvor han simpelthen går efter flere nick-shots og flere fantastiske slag, som Frost samler op en efter en, hvorefter Frost så får den ud i et 5. sæt, og så lukker kampen der. Så vi har, og allerede andet slag sætter Rasmus præcis samme sted som første, lige i baghåndsnikket. 2-0 til Rasmus Møller. Ja, vi ser Rasmus lægge ud med 2 vinder, og det er vel netop det her billede, som vi også kommer til at se i kampen. Fordi hvis Rasmus han skal have en mulighed for at vinde den her kamp her, så skal det være kvæg hans offensive spil. Der skal rigtig mange vindere til fra hans side.
Mens Frost vil vi jo sandsynligvis ikke komme til at se lave helt lige så mange vinder. Han vil derimod prøve at lukrere på, at Rasmus måske kan komme til at få en rigtig høj fejlmargin, hvis Frost han holder det rigtige tryk. Ja, og det er det, som der ofte er lidt paradoksalt ved Rasmus' spil. Det er, at når han spiller mod en type som Frost, så er han mere eller mindre nødsaget til at gå efter en del slag, hvor der er høje risikoslag. Så det kommer lidt an på, hvordan han rammer dagene, og hvordan han i boldene fremover, hvor forpustet han bliver. Fordi han er nødt til at vinde boldene, hvor Frost, som vi siger, han bliver nødt til at grinde mange flere boldene hjem, hvor han får kørt Rasmus rundt, og så til sidst håber på, at han kommer med en uprovokeret fejl. Og indtil videre, jeg regner med, jeg vil sætte mine penge på, at Rasmus vinder første sæt. Han kommer godt fra start her og spiller fornuftigt, har fået et par gode dropshots ind allerede, og ligner stadigvæk har masser af batteri tilbage. Det er jo også klart, at vi lige går i gang, men det kommer højst sandsynligt til at ændre sig lidt i løbet af kampen. Og vi har lige haft en enkelt afgørelse indtil videre, en standard let. Vi har en tidligere SKO-mand ved roret op på dommerpladserne også i Christian Gram. Så er kampen vel også i sikre hænder. Kampen er i gode hænder. Gram har spillet utrolig mange år og har dømt op til flere DM-finaler og ved præcis, hvad han snakker om. Han er en af de klart bedste dommer, vi har herhjemme. Så der tror jeg ikke, der er nogen af spillerne, der er bange for usikre domme. Han er altid sikker i sin sag. Altså, han er jo den danske udgave af Roy Ginjale, som man ser på PSA TV. Og en fantastisk vinder af Rasmus, der sætter sin 3. vinder allerede. Nej, som du siger med dommerne, det eneste, der næsten kunne have gjort, at vi har siddet sikre på dommerchancen, det var vel, hvis det havde været undertegnet, der havde dømt den her kamp. Ja. Undertegnet, så snakker vi Tobias Børtner. Så snakker vi mig. Okay, ja. Du gør det også udmærket som dommer. Til tider så har du lidt forvrænget blik, når du selv spiller, men som dommer, så gør du det også udmærket. Det er der dog ingen tvivl om. En stroke til Frost efter et flot angreb over hjørnet, og Rasmus bliver tvunget til at løbe bolden ud i sig selv. Christian kommer på tavlen. Det er vigtigt for ham at få brudt Rasmus' rytme nu, og fra starten af få sat en lille smule tvivl af Rasmus, fordi vi ved, at hvis Rasmus han får de her flyvende starter, så kan han være rigtig svært at få hold på igen. Lige præcis. Altså hvis jeg var Frost, så ville min umiddelbare tanke være, at jeg så tidligt som muligt se, hvor meget jeg kan skade Rasmus fysisk. Selvfølgelig ikke intentionelt, men han løbemæssigt på banen, og jeg forventer, at Frost han simpelthen vil se, hvor lange han kan gøre de første par dueller her. Og fantastisk hentet af Frost her. Nu har vi allerede en af de første rigtig, rigtig gode dueller. En af mange må vi forvente, hvor der virkelig bliver arbejdet for sagen mellem de to spillere. Ja. Det ser allerede fantastisk ud. Begge spillere. Fantastisk. Og der kommer der fantastisk baghåndsshot der. Uheldigvis kommer Rasmus til at skyde Frost lige i mavesækken. Det var dog ikke med vilje, men lige før det sætter Rasmus igen i baghåndsnækket. 3. gang han sætter den samme sted inden for de første point her i første sæt. Og som du var inde på, så er det vel rimelig essentielt for Rasmus at tage det her første sæt, mens det for Frost vil ikke nødvendigvis er nogen katastrofe at tabe første sæt, så længe at han får det fysiske sætspil. Jeg tror, det rammer Frost en høstblomst, om han taber første sæt, hvis han får sat sine mærker hos Rasmus. Og som sagt, hvis han får ham bevæget nok rundt på banen og begynder at kunne se tegn på Rasmus. Og der kommer Rasmus med det første baghåndsnæk. Det 5. baghåndsnæk. Ja, de andre var lidt mere i drop-genren. Nu snakker vi decideret neckshot her, som jeg tror, vi alle sammen forventer, at Rasmus han leverer, som han plejer, nogle modbydelige vinder op foran i banen. Ja, det er Rasmus' 5. vinder indtil videre, men at han har lavet 5 vinder på det her tidspunkt er vel ikke så overraskende. Det vigtigste for Rasmus er vel mest af alt lige nu, at hans fejlmargin stadig ligger på 0. Ja, han har ikke lavet nogen fejl indtil videre. Det ser
godt ud for Rasmus her til at starte med. Som sagt ligger presset lidt mere. Der ligger lidt mere pres på Frost. Han har vundet Danmarksmesterskaberne 4 gange. Han træner hver dag, spiller stadigvæk fuldtid på PSA-turen. Møller er gået lidt mere i karrieremode. Spiller stadigvæk helt fantastisk, og selvfølgelig får han også trænet, men han er ikke lige så all in på squashen nu, som Frost er. Så der ligger lidt mere pres på Frosts skulder. Men derved er han også lidt mere selvsikker rent fysisk og taktisk. Altså. Og vi får en let her til Frost. Et rigtig godt drop af Rasmus. Vi er vel tæt på no let her, er vi ikke, Rasmus? Jo. Vi er tæt på no let. Det gør ikke videre meget. Begge spillere tager den fint, og de bevæger sig utrolig godt begge to indtil videre. Altså der bevæger sig ufattelig hurtigt og smidigt på banen der. Altså der er ikke mange bolde, de ikke får tilbage indtil videre. En perfekt længde af Rasmus, som Frost fejlbedømmer lidt ind ved siden. Han får slet ikke ramt på bolden. Det giver os måske muligheden for lige hurtigt Den står 7-1, tror jeg, til Rasmus. Vi kommer på det her tidspunkt her med endnu en vinder for ham. 8-1 er vi over på. En fantastisk start for Rasmus. Ja. Som jeg lige var inde på før, Rasmus med en længde, som Frost totalt fejlbedømmer. Vi spiller på glasbane i dag, som vil er en lille fordel til Rasmus, hvor det er lidt nemmere at dræbe bolden. Ja, det er en smule nemmere at dræbe bolden, altså, og nu er Rasmus jo det, vi vil kategorisere som en decideret showspiller. Altså, han nyder publikum, og han nyder, at der bliver klappet, og han spiller også fedt og seværdigt. Banen er en smule til hans fordel, og de her rammer, altså, der forventer jeg også, at han bryder ud i fuld flor. Og indtil videre har det set fantastisk ud. Altså, det ligner et klart første sæt til Rasmus. Og det, der er det positive for Rasmus' synsvinkel, det er simpelthen, at han har ikke brugt voldsomt mange kræfter indtil videre. Det er relativt hurtigt. Han har fået de første 8 point og spiller nu i et højt tempo og er simpelthen på vej til at lukke første sæt her. Frost prøver desperat her til sidst, afslutning i første sæt, og holde bolden i gang, og simpelthen få spillet sig lidt mere ind i kampen, så han ikke kommer ud for første sæt, og føler, at han ikke rigtig er kommet ordentligt i gang endnu. Ja, det handler vel mere om noget andet nu for Christian. Ikke nødvendigvis om at vinde det her sæt, men om at få en god følelse, og måske få taget en lille smule ud af fysikken på Rasmus, få frembrugt et par fejl, så han føler, at han får spillet over på sine præmisser. Helt korrekt. Det I agree. Og det vi ser indtil videre, det er, at Møller bevæger sig fantastisk. Vi spiller en let. Og vi får en let her, og der er lidt diskussion her. Hvordan ser du den situation, hvor der bliver dømt let her? Jamen altså, det er en bold, hvor den hopper ned ved bagvæggen. Frost stiller sig klar til at slå. Og det er utrolig sjældent, at der bliver givet strokes på bolde, der er nede at ramme bagvæggen først. Selvom jeg faktisk vil argumentere for i den her situation, at Rasmus bør få en stroke imod sig, da han overhovedet ikke bevæger sig væk fra bolden, og Frost rent faktisk skal slå et fint slag. Men der bliver ikke givet særlig mange strokes, når bolden er ramt bagvæggen. Selvom man kan argumentere for, at mange situationer, der bør gives nogle flere stroke. Rasmus sætter utrolig pres på her. Holder fantastisk pick-up af Frolle. Hvem vandt der? Det gjorde Rasmus. Det gjorde Rasmus. Frostes bold tager lige det øverste af tindet, men det var ikke så vigtigt, fordi Rasmus han fik lagt et fantastisk drop bagefter og har bragt sig foran 9-1 nu. Ja. Det er vel en katastrofal start for Christian, det her. Ja, det er det. Han har kun fået et enkelt point indtil videre. Som sagt, som du selv forudså, han vinder ikke pointene. Han vinder dem oftere på, at Rasmus kommer til at lave nogle fejl, eller han simpelthen får kørt så tight og stabile længder. Så han vinder ikke pointene på samme måde som Rasmus, og han har ikke vundet point på hans præmisser indtil videre, hvilket er fatalt for Rasmus så tidligt, eller fatalt
for Christian så tidligt i kampen her. Nu må vi se. Nu får han stille og roligt et par point. Ja, nu så vi lige Rasmus' første uprovokerede fejl, og et fantastisk Robert Frost, som stille og roligt begynder at vågne op måske nu, og viser tænder og gør sig klar til et andet sæt. Ja, der fik Rasmus en lille smag på sin egen medicin der. Et fantastisk forhåndsdrop, der triller ud af nikket for Frost catcher af. Det er også noget, der giver Frost en lille smule mere selvtillid. Han har kun spillet kryds og længder, primært indtil videre. Kæmpe uprovokeret fejl af Frost i midten af tændet. Sætbold til Rasmus. Han ser selvsikker ud indtil videre. Han tager første sæt 11-4 Frolle, som vi kalder ham, Christian. Han får ikke returneret saven, der kommer ned og dør bagved. Det var også noget, vi faktisk så i damekampen, at der var utrolig mange save, der dør tidligt nede bagved. Og hvis vi lige skal opsummere sættet, så er det altså Rasmus, der kommer flyvende afsted. Han spiller sig hurtigt foran og laver hele 6 vindere i det her sæt. Christian laver 2 vindere til sidst, men den store forskel er jo simpelthen det antal vindere, som Rasmus så sætter. Er Christian simpelthen for defensivt indstillet i det her første sæt? Jeg ved ikke, om han er for defensivt indstillet. Altså det som vi ofte ser, det er, at når Rasmus har meget selvtillid på banen, så rammer han masser af vindere. Og der har ikke været på noget tidspunkt, at Christian har fået knækket Rasmus i nogle af de her dueller. Rasmus har simpelthen været ovenpå hele tiden. Han har fået lov til at få sin slag ind, og de har siddet fantastisk. Men jeg er helt sikker på, jo længere hen vi kommer i kampen, så skal Frost nok komme ind, få knækket Rasmus stille og roligt, få taget nogle kilometer ud af benene på ham. Og når der først kommer nogle fejl for Rasmus ske, så skal Frolle nok komme mere på banen. Han laver et par uprovokerede fejl, Christian, som der er lidt uvant for os at se faktisk. Et par i midten af banen, der ryger midt i tændet, som jeg simpelthen vurderer er en smule nerver. Det plejer han ikke at komme med meget af, men jeg er helt sikker på, at andet sæt her, det skal nok blive det længste sæt i kampen, med min umiddelbare vurdering være. Hvis vi kigger på de 2 ringhjørner, så har Rasmus i sit ringhjørne sin holdkammerat Thomas Larsen, som også har haft en flot turnering. På nuværende tidspunkt, så ved jeg faktisk ikke, om han er blevet nummer 3 eller nummer 4 her til DM. Christian Frost, han bliver coachet af sin gamle træner, sin barndomstræner, Erling Engelund fra Sport 92-tiden. Hvad tror du, at Erling har været inde og sige til Christian i forbindelse med det her andet sæt, der går i gang nu? Jeg tror, at han primært har givet lidt moralsk opbakning. Jeg tror udmærket, Christian han ved, hvad han skal gøre, og han ved, hvad han skal gå ind og arbejde med nu. Og så tror jeg, Erling har sagt til ham, at han skal være tålmodig, og han skal stole på sit spil. Og det har virket hundredvis af gange før. Den taktik, som der ofte ikke viser resultater i første sæt, den kommer til at gøre det løbende i kampen. Og hvis jeg kender Christian ret, så skal vi nok komme til at se ham folde sig mere ud i løbet af det andet sæt her. Ja, Christian er vel en langsom starter, og hele hans koncept, som du også selv er inde på, er vel også noget, som vi typisk først ser den rigtig store effekt af, når der er spillet et godt antal minutter af en sådan kamp, som den vi ser i dag. Ja, der kan man ikke engang gå ind og måle det på sæt, fordi første sæt gik alt for hurtigt i forhold til, hvad Christian havde ønsket sig. Jeg kunne sagtens have forestillet mig, han havde været tilfreds med en 20-30 minutters første sæt, endda længere, hvis han fik mulighed for det. Altså ofte, når han spiller PSA, der spiller han nogle drabelige kampe, der ofte er op at ramme halvanden time, og endda også derover. Så starten indtil videre er utrolig positiv for Rasmus. Han ser stadig ud til at være frisk som fisk. Hvilken slags fisk vil du mene, han er frisk som på det her tidspunkt af kampen? Han er indtil videre, så er han en relativt ung guldfisk, som man gerne vil kigge på. Altså han skinner indtil videre. Han skinner decideret på banen. Udstrålingen er
at han vil virkelig gerne have et Danmarksmesterskab igen, ud over det enkelte, han har i forvejen. Og apropos skinnen, så ser vi Christian melde sig lidt på banen nu med det offensive spil. Han har startet andet sæt med 2 vindere, og det er vel rigtig, rigtig vigtigt for Christian at få en god start nu. Det er det netop. Det ligner allerede, at Christian er kommet lidt længere frem i banen og spiller faktisk flere korte bolde i starten her første sæt, end vi... Og der... Og vi får en let her på sådan en bold ind i midten af banen. Rasmus, hvordan ser du sådan en situation her? Den er vel hammerirriterende for Christian kun at få en let på den her. Det er simpelthen en bold i midten af banen, hvor Christian han står klar til at hugge til den. Men dommeren Christian Gram, han vurderer, at Rasmus han når akkurat at rykke sig nok til, at Christian godt kunne slå. Så det blev en standard let. Og det er vel en af de her situationer, vi var inde på før i forhold til mig på banen, hvor du mener, at jeg ville have skabt mig på den her. Ja. Ikke jeg mener, at du decideret ville skabe dig. Måske en smule, men du ville i hvert fald gerne have en forklaring på, hvorfor at du nu ikke fik en stroke. Og da når man spiller så tit, så kigger man lidt indøjet, når man selv står på banen. Men der vil jeg gerne rose dig for at sige, at vi spillede som sagt en kamp tidligere, som jeg gik hen og vandt 3-1, og trods nederlaget, så tog du det utrolig pænt. Og det var faktisk en charmerende kamp, vi spillede, vil jeg mene. Så tak for den. Det var dejligt. Ja, i lige måde. Tak for kampen. Det var også din tur til at få sejren den her gang. Det var det. Hvis vi lige hurtigt skal vende din situation, så har du jo været med i det her DM og har klaret dig til en 5. plads. Hvordan vil du sådan lige kort opsummere din egen turnering? Jamen for kort at opsummere, så er den her 5. plads faktisk mit bedste resultat til DM til dato, til senior DM. Jeg er utrolig tilfreds, og jeg synes faktisk, jeg har spillet meget tæt på mit topniveau. Jeg spillede lidt en suspekt kamp i første runde mod Jakob Poulsby for KSK, hvor han simpelthen overraskede mig på alle mulige måder. Hvor at jeg var nede med 5 matchbolde i løbet af hele kampen. Jeg var bagud 2-0 i sæt, og det var lige ved at gå galt. Ja, det var vel en kamp, hvor du egentlig kun bliver reddet af en nervøs ung dommer, fordi du bør vel egentlig tabe den her kamp, så vidt jeg husker. Inde på SKO's Facebook-side kan man se afslutningen på et 3. sæt, hvor der jo er en kæmpe stroke til Jakob på en matchbold. Ja, altså som det gamle udtryk siger, ikke? Altså, jeg blev reddet af gongongen, og det der sker, det er, at jeg er på vej hen til Jakob for at give ham hånden, fordi jeg troede, der ville gå en stroke mod mig på matchbolden 10-8 i 3. sæt, hvor en halvnervøs dommer giver mig en let, hvilket også skal være, fordi at Jakob ikke markerede den godt nok. Men jeg ender med at vinde kampen, og ender faktisk med at slå Laukin, min holdkammerat fra Herlev. Slå ham 3-2 i eftermiddagskampen i går, og så spillede om 5. pladsen i dag med Tobias Pørtner, som der så er min medkommentator her, som der slog også sin holdkammerat Christian DS 3-0 i sæt i går eftermiddags. En rigtig god kamp, hvor Christian også har vist utrolig godt spil den sidste sæsons tid her. Vi ser Rasmus her med en rigtig stor uprovokeret fejl. Han skal vel til at passe på nu, Rasmus, at han ikke begynder at miste hovedet, fordi det er vel netop de her fejl, som Christian rigtig gerne vil have, begynder at fremprovokere. Simpelthen, at Rasmus han lidt mister tålmodighed. Ja. Det er jeg fuldstændig ret i. Det er ligesom om vi stille og roligt spiller. Vi er lidt mere på Christians præmisser nu. Rasmus begynder at se en smule mere passiv ud. Tror du, det er fordi han kan mærke en lille smule i benene efterhånden? Eller hvad tror du, der... Jeg tror, vi ser tit det her med Frost jo, at han simpelthen formår at få trukket de andre spillere simpelthen ind og spille stille og roligt langsomt. Mens jeg siger det, for Rasmus så smækkede et nickshot afsted. Og det er vigtigt for ham, fordi at han får vist Frost, at han netop ikke bare bakker tilbage nu, og han reducerer her til 3-4. Lige præcis. Det er Rasmus Møllers trademark shot, hvor han
simpelthen roterer hele overkroppen og smækker bolden elegant ned i forhåndsnækket. Det ser seværdigt ud, og publikum elsker det, og det er også noget, jeg tror, at Rasmus han bliver fornøjet af at høre publikum med de store klapsalver, der bliver fyret af. Og Christian Frost springer så foran 5-3 på en vinder eller en no-let til Rasmus, og det er vel den helt rigtige dom i den her situation. Ja, helt korrekt. Som det ser ud nu, så skal Rasmus til at få et par point nu og hægte sig fast. Han begynder at hænge lidt mere tilbage i banen, og han skal til at hægte sig fast, for Frost han får stukket af. Og Rasmus tænker også en lille smule økonomisk i forhold til den energi, han har tilbage. Så jeg tror not up. Og den er dømt 2 gange her, og det ser fuldstændig rigtigt ud herfra. Ja, vi sidder faktisk på højre side af banen og kigger igennem sidevæggen. Og som vi ser herfra, så var det helt korrekt dømt. Frost er dog en smule uenig. Han mener ikke, den var 2 gange. Rasmus server 4-5. Nu når vi begge to vi har set en del PSA Squash TV og synes også det er underholdende, og der er der jo en tradition for at give spillerne nogle kælenavne, de forskellige topspillere der er, og nu står vi jo med 2 utrolig tight bold af Christian Frost her. Han kommer op på en føring med 2 point foran Rasmus, men angående de her nicknames, så har vi jo 2 spillere, der spiller vidt forskelligt. Hvad er umiddelbart bud for dig, TP? Jeg har jo tidligere døbt Rasmus, en flot vinder af Christian her, som bliver bygget godt op med et drop-up i venstre hjørne, og straffer den hurtigt og konsekvent med et kryds, som bringer sig foran 7-5 her. Rasmus har jeg jo tidligere døbt Rubberman. Simpelthen på grund af hans evne til at bevæge sig, som var han en vandmand, der blev presset igennem de værste mærkelige ting. Ja. Han er meget elastisk at se på inde på banen. Det er han nemlig. Jeg har også før hørt ham blive omtalt som Mr. Flexible. Den har kommet igen et par gange. En stor fejl af Rasmus, som ellers har bygget duellen perfekt op. Ja. Frost ser simpelthen ud til at have overtaget her. 8-5 er han foran. Der bliver spillet på Frost præmisser nu. Han sætter godt tryk i bolden. Rasmus er faldet en lille smule tilbage, og han fanger ikke de fantastiske vinder, han gjorde i første sæt. Hvis vi skal have fat i et eventuelt kælenavn til Frost, kunne man kalde Frost for Tane? For Tane? Tane, simpelthen fordi, at han hægter sig fast på den her måde, og er jo i bund og grund en rigtig irriterende spiller at være op imod. Ikke på grund af, at han skulle være usympatisk, men simpelthen på grund af det spil, han spiller, at det er usædvanligt hårdt og usædvanligt ubehageligt at være på banen med Christian, på grund af, at han ligger det konstante tryk og er umuligt at komme af med igen. Jamen altså, vi snakker en eftermiddag i Brøndbyskoven. Jeg går en tur, og jeg pludselig klør det lidt i nakken. Og så kan den her tage simpelthen bide sig fast, og selvom man prøver at rive og flå den af, og stikke den af, og nærmest brænde den af til sidst, så er den simpelthen ikke til at få af, for at den har fået den mængde blod, som den så er tilfreds med. Og det kan man godt perspektivere en lille smule til Christians spil, fordi han er den mest stædige danske squashspiller, jeg nogensinde har mødt, og han giver ikke op på noget tidspunkt. Helt klart hans største styrke overhovedet. Udover det, så er Tane ikke voldsomt charmerende. Der hvis jeg selv skulle give et lille bud, så ville det måske nærme sig mere The Viking eller Viking simpelthen, fordi han er en arisk type, lyst hår, relativt blå øjne, og kæmper. Altså han er en hård bisse. Han tror på sig selv. Han giver ikke op, og han tager simpelthen, hvad han har lyst til, rent squashmæssigt. Ikke at han er en tyv i dagligdagen, det er han dog ikke, men han tager de ting, han skal have. Det kunne være et bud. Jeg ved faktisk ikke, om han før har fået et kælenavn af PSA TV. Nej, det er jeg faktisk heller ikke sikker på. Hvis vi lige skal vende tilbage til kampen, så er det jo 3 dueller her, hvor vi virkelig ser Rasmus på godt og ondt. Først så hammer han en vinder ind og kommer tilbage og
Så lige bagefter, så går han ind og laver en kæmpe stor uprovokeret fejl. Vi kan se, at han i hvert fald er gået i gang med at angribe fuldt igen. Vi har en situation her, hvor det bliver spændende at se, hvad dommeren han giver en let her. Det er vel også tæt på no-let, det her. Det er tæt på no-let. Rasmus, han bogstaveligt talt brager han ind i Frost bagfra på et utroligt kort dropshot, som han nok ikke kunne have nået. Men igen, Rasmus er ufattelig hurtig og kommer virkelig langt ned op i hjørnerne. Så det kunne være, at han kunne have fået den, selvom Frost måske burde belønnes for et godt kvalitetsslag op foran i banen der. Frost er foran 9-7 her, og det begynder vel stille og roligt at udvikle sig til den kamp, som vi havde både forventet og håbet, med en Rasmus, der hamrer vinderslag og også en gang imellem nogle fejl ind, mens Frost han er lidt mere passiv og presser Rasmus rundt i hjørnerne og venter på, at der kommer enten en fejl eller en oplagt mulighed, ligesom vi har her, hvor Frost jo, hvis vi skal se den helt store forskel på de to spillere, vælger at holde bolden i gang i stedet for at angribe. Ja. Rigtig heldig vinder af Frost her. En klassisk ramme. Jeg ved faktisk ikke, om det var en boast. Lille ramme boast vinder, der simpelthen får så meget spin i, at den ryger ned i jorden og dør med det samme. Sætbold til Frost her i andet sæt. Kampen har indtil videre udviklet sig, som vi havde regnet med. Frost får overtaget igen her. Rasmus falder en smule ned der. Smækker Rasmussen i tindet i forhånden. Frost tager andet sæt. Han ser lidt mere selvtilfreds ud igen efter en smule nervøst første sæt. Hvis vi skal opsummere det her sæt her, så ser vi, at Christian han sætter 4 vindere. Men vigtigst af alt, og også som vi havde forventet af Christian, så laver han 0 uprovokeret fejl i det her sæt. Og har i løbet af de første 2 sæt kun lavet 1 uprovokeret fejl. Rasmus han er oppe på 3 vindere i det her sæt, men har altså også 4 uprovokerede fejl. Ligesom vi snakker om, at det i første sæt gik fuldstændig på de præmisser, som Rasmus han havde håbet på, så ser vi jo det totalt modsatte i andet sæt. Nu er det jo netop Frostes præmisser, der er i spil. Præcis. Det er helt korrekt. Det er den store forskel mellem de to. Frost skal altid holde sin fejlmargen så lav som overhovedet muligt, og når Rasmus' vinder de simpelthen bliver til fejl, så er det der filmen knækker for Rasmus, og Frost han simpelthen tager over. Han kom ud som fyr og flamme, Rasmus, i første sæt. Der var ikke det han ikke kunne til at starte med. Hvor her i andet sæt for Frost satte sit præg på Rasmus, og han kommer simpelthen noget, der ligner 1 meter til 1,5 længere ned i banen og tager bolden langsommere og får ikke varieret i samme grad, som man gjorde i første sæt. Nu bliver det spændende at se med tredje sæt. Min umiddelbare vurdering ville være, at Rasmus kommer ind igen med højt tempo og kommer til at gå efter en del vinder. Jeg tror, at slutningen af andet sæt, det har sat sig en lille smule i benene på ham. Hvad vil du mene, hvad udfolder sig i tredje sæt her? Ja, min vurdering er, at hvis jeg skal komme på et bud for kampen nu, så tror jeg, at Frost han har fået overtaget nu. Jeg synes også, hvis vi tager kampen i går, hvor Frost slår Morten Vigand Sørensen komfortabelt 3-0. Morten Vigand, som vi ved, virkelig kan finde ud af at toppe på de rigtige tidspunkter, hvilket har været DM mange gange. Jeg synes, Frost er rigtig stærk ud. Mit bud er, at Frost han lukker den her kamp med 3-1. Hvordan ser du den? Jeg ser, at det her sæt bliver et afgørende sæt i kampen for hvem der får lov til at løbe med sejren. Om det så er en 3-1 Frost eller en 3-1 Rasmus. Frost ser utrolig stærk ud nu, men jeg har meget svært ved at afskrive Rasmus, fordi han kan vinde bolde på så mange forskellige måder på banen. Så det hele det kommer lidt ned til starten og se om Rasmus han har utrolig tryk til at starte med. For varieret. Aalborgen. Rasmus er en af de eneste danske spillere, der hyppigt bruger Aalborgen. Ham og Christian DS, de har vist en intern Facebook-gruppe, der hedder Aalborgen er kommet for at blive. Hvem vil du umiddelbart sige, at de 2 spillere, du nævner, der er dygtigst til at udføre det såkaldte Aalborg-slag? Altså, begge to er ufattelig dygtige. Rasmus, han har ufattelig boldkontrol, og det gør, at hans Aalborg er en smule bedre, selvom DS også er en god kandidat. Men
Men det er også et slag, der det skal bruges på de rigtige tidspunkter, da det hurtigt kan komme til at åbne for meget op, men det er simpelthen for at vildlede modstanderen. Der. Flot tryk af Rasmus her, som tager tredje sæts første point. Hvis vi lige her i starten af tredje lige skal vende det kommende EM her i Herning for herrerne. Hvordan tænker du så, det ser ud der? Det er jo udover at være en DM til de to spillere om, så spiller de vel også om, hvem der skal rangeres som nummer 1 på holdet? Ja, det vil jeg også mene har sin betydning. Ranglisten nu siger ikke så meget. Den er lidt vildledende på nuværende tidspunkt, og jeg tror faktisk, Frost ligger nummer 4 på Danmarks ranglisten, hvor Møller, han ligger vist nummer 1 lige nu. Den siger ikke så meget. De har jo spillet tæt den her sæson, og Rasmus han vandt jo sidste gang. Og som man plejer at sige, hvis man vinder 2 gange i træk inden for relativt kort tid, så må man sige at skulle rykke foran den anden spiller. Rasmus får en no-let her. Hvad siger du til den, Tobias? Jamen, jeg ser den på samme måde. Det ser ud som om, at han simpelthen fejlbedømmer, hvor bolden den kommer, og jeg mener det er rigtig dumt. Ja. Rasmus er tydeligvis ikke enig, og det er ikke tit, vi hører Rasmus diskutere kendelser på den her vi vil ikke engang sige brok. Altså, han vil lige argumentere for, hvad der skete, men bolden var simpelthen kommet for hurtigt forbi ham, så der var ikke en mulighed for ham for at få en let. Men jeg tror for dem begge to, altså 2 fantastiske spillere, og de vil jo gerne begge to være første single på landsholdet til EM her om ganske få uger. Så det har selvfølgelig også noget at sige, men generelt for de drenge der, de vil bare gerne have det stærkeste hold som muligt, og så simpelthen se, om de kan spille sig op i A-gruppen igen. Sidste år kom de jo på en 7. plads til EM for hold i A-gruppen, og det betyder så, at man rykker ned i B-gruppen. De 2, der kommer lavest i rækken, der er så 8 hold i hver række. Så de rykker ned og spiller som oprykning i år fra B-gruppen til A-gruppen igen. Og som den nye mand på holdet har vi Thomas Laursen, der er kommet på den her sæson. Han har spillet fortræffeligt indtil videre. Og så er der så de gamle kendinger også, Kasper Gravballe og Morten W. Sørensen, der kommer på. Og vi hører Frost her virkelig prøve at få tændt op i sig selv. Han kommer med det klassiske kom så, og det vil netop et tegn på, at han begynder at være der, hvor han skal være. Ja. Frost han plejer at komme med den her udmelding, hvor han simpelthen gør det på et tidspunkt, hvor han er lige ved at få overtaget. Så tror jeg, at han bruger det til at psyke modstanderen en lille smule. For det den kunne godt have lignet en stroke, men vi tager en let fra dommerens side der. Jamen som sagt, når Frost kommer med den her udmelding, det er som om det lige er tidspunkter, hvor han lige er ved at vende den mentale overhånd til egen fordel. Og jeg tror, han er ved at være i den zone, han har ledt efter hele kampen. Nu har han så et positivt andet sæt, men jeg tror, at han begynder at ligge lunt i svinget. Han får presset Rasmus relativt dybt på banen hele tiden, og Rasmus kommer ikke ind og flugter. Og der... Kæmpe fejl af Rasmus, der dropper bolden en meter kort af frontvæggen. Og han begynder altså at lave rigtig mange af de fejl, vi ikke så i første sæt. Da Rasmus spiller perfekt første sæt, hvor han... det bliver en spændende dom, vi skal have her. Og det lugtede vel lidt af en stroke, det her. Rasmus gør det ikke. Rasmus han bliver jo stående og clear overhovedet ikke den her bold. Nej, det der sker, det er, at Rasmus laver et forfærdeligt forsøg på at lave et nickshot, der kommer hele vejen tilbage til ham selv. Og der bør Rasmus blive straffet for at lave så dårligt et slag i midten af banen, hvor Frost så han trækker catcherens anelse mere, end man normalt vil gøre, men det blev altså en let. Vi ser Rasmus her i anden sæt allerede har lavet, i tredje sæt allerede har lavet 2 uprovokerede fejl. Det er flere, end han lavede i hele første sæt, hvor han vinder. Så hans angreb i det hele taget kan vi også se her, de er lidt mere løsende. Han rammer ikke helt nikket på samme måde, som han gjorde i første sæt. Ja, det du arbejder inde på der, det er simpelthen bagsiden af medaljen, det her. Det er, når Frost lige får sat sit stabile tryk på Rasmus, så begynder han at slå en del løser og kommer ikke ind med sin super fantastiske vinder.
De kommer simpelthen ligesom før, som hans nickshot-forsøg kommer til at sidde alt for løst, ryge ud i ham selv. Der kommer nogle strokes til Christian, og han mister simpelthen lidt fokus. Ja. Vi bevæger os herover til Morten W. Sørensen, som der også står og lige ved at indtage sin eftermiddags frokost her. Det ser lækkert ud, Morten. Tak. Hvordan har du opfattet kampen indtil videre her? Rasmus, han kom jo flyvende ind fra start af. Lidt som forventet, vil jeg sige. Han har set stærk ud på det sidste, og har virkelig været fokuseret hele weekenden, når man kunne fornemme, for bare han trådte ind i centret af. Så det var lidt som forventet, at han kom flyvende. Virkede godt i starten. I andet sæt kunne man ret hurtigt se, at han i starten blev det lidt for løst. Altså der turde han ikke helt gå efter sin vinderslag. Så kom Christian og fik taget styringen. Og Christian har det, som om banen passer rigtig godt til hans flade slag. Har Rasmus problemer med det flade kryds. Så er en rigtig flot vinder af Christian her, der virkelig begynder at sætte sit spil. Morten, hvis du skulle komme et bud på en vinder af den her kamp, hvad vil det så lyde på? Jeg har været meget i tvivl i dag, men jeg vil sige, om et par minutter vil jeg kunne svare dig, tror jeg. Jeg vil sige, hvis Christian vinder de næste, hvis han får lidt mere hul i det her sæt, så er det Christian, der løber med kampen. Jeg kan ikke rigtig se Rasmus lave. Så det tredje sæt her, vil du vurdere som det afgørende sæt i kampen? Det er især hvis Frost vinder. Det virker sådan, at Rasmus mentalt koster det ham lidt. Så de fejl der er der ikke råd til. Endnu en stor fejl af Rasmus, der nu er oppe på 4 uprovokerede fejl i tredje sæt. Og det har han simpelthen ikke råd til, som du siger, Morten. Morten W., du mødte selv Christian Frost i semifinalen i går. Hvordan vil du vurdere Christian? Han var kørende. Christian spillede en super kamp. Jeg følte, at jeg var lidt off selv, men en stor del af det skal jo også altid tilskrives modstanderen. Hvis man får en lidt dårlig start, og han så bare kan holde en nede i sækken, så er det svært at komme tilbage. Han sagde også selv i går, at han synes, det var måske den bedste kamp, han havde spillet, så han har også fyldt med selvtillid til i dag. Ja. Hvis du udover den kamp, Morten, lige skulle opsummere dit DM og din form op til det kommende Europamesterskab her i Herning, hvordan vil det status så lyde? Jamen, min form er bedre, end den har været i mange år. Jeg har lige fundet en lille ny opskrift på, hvordan man kommer i form uden at arbejde så meget. Så jeg er faktisk kommet i super form, og var ikke bange for at være træt i går. Så jeg blev nummer 3, og spillede en fin kamp i dag mod Thomas Larsen. Hvad endte den i sætscore? Jeg vandt 3-0. Okay. Men en tæt kamp. Jeg kom lige bagud 6-0 i første sæt. En af mine klassiske dårlige start, men fik jeg indhandlet. Og Thomas, han er gået så meget fra de sidste par måneder. Han spillede fantastisk godt, så det var jeg glad for. Nu nævnte du, Morten, noget som du måske har lyst til at dele med os andre. Hvordan man kommer i utrolig god form med minimal indsats. Er det en hemmelighed, du har lyst til at dele på nuværende tidspunkt? Den tager vi lige om et års tid, når jeg er gået helt på pension formentlig. Så. Okay. Den må vi desværre vente med så. Det er en cliffhanger. Morten, hvordan ser du landsholdets muligheder ved det kommende EM? Den her weekend har gjort mig mere fortrøstningsfuld. Altså, jeg var lidt bange for et par uger siden, og nu har vi fået melding om, at Gravball formentlig bliver klar, som betyder rigtig meget for holdet. Han vil formentlig ikke kunne spille 5 gode kampe, men hvis han kan lægge et enkelt gode kampe ind, så kombineret med, at Thomas Larsen har lavet det kæmpe spring, han har, så ham vil jeg godt, det er ikke mig, der skal sætte holdet, men ham vil jeg godt få sat ind i indtil flere af kampene, og det kan gøre, at vi andre kan spare os lidt. Der er mange, der har snakket om, at man måske med fordel kunne have sat de 2 kommentatorer, Tobias Pottner og Rasmus Jessen Pedersen på holdet. Hvordan ser du den situation? Det vil være en oplagt første anden single, jo. Man kan sige, det har helt klart gjort det mere interessant. Også at spille 3. division næste år har vi ikke prøvet i lang tid. Ja. Så. Der snakker vi måske også det moralsk korrekte landshold. Måske ikke det spilmæssige, selvom at både undertegnet og Tobias Pottner har været på landsholdet før i vores storhedstider. Det er korrekt. Min storhedstid var så sidste år, indtil jeg blev sat af i år. Men
Men der kommer flere chancer. Det er heldigvis tæt i dansk også. Man må sige, Thomas Larsen, han har taget et gevaldigt ryg på det sidste. Så, ja, det er vel de rigtige folk, der er ude til landsholdet. Vi har en rimelig tydelig top 5 lige nu, og et hold, der er faktisk er ude til at have gode muligheder for at gå ind og levere et rigtig flot resultat. Jeg synes også, som sagt, at jeg er rimelig fortrøstningsfuld efter den her weekend. Jeg synes, alle 4, der er med den her weekend, har spillet rigtig godt faktisk. Med selvfølgelig lidt on-off, sådan går det jo som regel, men alt i alt gode kampe, og Gavballe har vist godt spillet lige inden han blev skadet, så forhåbentlig han også er tilbage. Han har 2 uger, halvanden uge nu. Kasper nåede faktisk at vinde en Grand Prix-turnering over Rasmus 3 i finalen, hvor han spillede en helt fantastisk kamp, og det er et stykke tid siden, at han viste så højt niveau. Men hvis han er tilbage fra sin knæskade relativt hurtigt, så forventer vi også, at han leverer en god indsats til dette års EM, som sagt i Herning. Og også det hjælper med stor opbakning fra publikum, forhåbentlig til EM på hjemmebane. Ja, det er godt, Morten. Mange tak for besøget, og held og lykke til det kommende EM. Tak. Så er vi tilbage på vores sæder igen. Tobias, vil du lige opsummere vores tredje sæt her? Ja, men vi ser Rasmus, som simpelthen bliver ved med at lave alt for mange fejl, og Frost får en rigtig hård. Det virker som om dommeren ikke er glad for at give de her billige strokes. Han har en meget tydelig linje om, at spillerne de skal spille boldene, hvis der er den mindste mulighed for at gøre det. Christian Gram, når han er dømt, han har tidligere også været kendt for, han opfordrer altid spillerne til at spille så mange bolde som muligt overhovedet, hvilket vi selvfølgelig også håber på at se, selvom der kan være bolde, der ligger lige på grænsen, som den her nok var. På banen ser vi lige nu Carsten Fuglsang, som er hovedkoordinatoren bag det her Herning. Flotte event. Ja, Mester Herning, Fuglekongen, eller Kongen af Herning, som han også bliver kaldt. Ham får vi besøg af senere i løbet af den her kamp, hvor han lige vil fortælle lidt om, hvad er det for et arbejde, der ligger bag det her DM, men ikke mindst det kommende EM, som han jo har været med til at skaffe til Herning. Ja. Som vi tidligere snakkede om, så starter Rasmus ud med den helt korrekte taktik, hvor samtidig Frost han arbejder på sin egen måde, og han får først de resultater, vi så i andet sæt, og de resultater, han faktisk viser her i tredje sæt, hvor han kører utrolig hårdt på. Han har fået placeret Rasmus bagved sig på banen, som er det helt rigtige sted for Frost. Og der beder Christian om en let. Han håber på at få en stroke på. Der kunne han måske godt have spillet bolden. Og det er jo endnu en af de her situationer, som vi snakker om, hvor det er, at dommeren har en helt tydelig idé om, at der bliver ikke givet ved dørene. Christian Gram, han vil ikke være med til at afgøre den her kamp. Spillerne, de skal selv lave pointer. Ja. Det jeg godt kan lide ved Christian også, det er, at han prøver at have så lidt indflydelse på kampen overhovedet muligt, og lade spillerne spille sig igennem hele kampen selv. Og der er, vi spiller stadigvæk i et rigtig højt tempo, og begge spillere bevæger sig stadigvæk ret flot. Rasmus laver dog flere og flere fejl efterhånden, ser en smule mærket ud, men som sagt er begge spillere utrolig stærke fysisk. Og tidligere hen, så er Rasmus faktisk tidligere basketballspiller, hvor Frost han også har spillet en del håndbold i sine yngre år. Så de har fra en tidlig alder fået en del styrke, og det er måske nogle få facetter for de andre sportsgrene, de har taget en lille smule med. Der er i hvert fald meget kontrol og meget fysik, de har med. Og Frost han har bragt sig klart foran i det her sæt her, hvor den helt store forskel, det er, at Rasmus ganske enkelt laver for mange fejl. Mens jeg siger det, så får han selvfølgelig lavet en fantastisk vinder, men faktum er, på trods af at han får lavet den her vinder, så har han indtil videre lavet 6 uprovokerede fejl i det her sæt. Så tager Frost det nok ikke så tungt, at der kommer en enkelt vinder her, hvis det er, at det er den fordelte fejl, der vinder. Det tager Frost ikke så tungt. Det ved han hører med. Desværre laver han selv nu en uprovokeret fejl midt i tindet igen. Forholdsvis nemt slag. Desværre.
Og det for er Christian. vel ekstremt vigtigt, at Rasmus han kommer med her, fordi som vi både har hørt dig og også Morten Wiegand sige lige før, så er det her sæt meget essentielt for Rasmus, hvis han skal drømme om en DM-titel. Jeg tror, Rasmus han skal få det her sæt hjem, for han har en chance. Og selvom han får det her sæt, så ser mulighederne stadigvæk lidt mindre ud. Christian han har sat sig tungt på kampen efterhånden. Han imponerede godt nok meget i første sæt, Rasmus, og tog al styring, der overhovedet var at tage af. Han tømte buffeten, men nu er der blevet fyldt op igen, og Frost han sidder tungt. Sidder tungt på Rasmus nu. Det bliver spændende at se, om han formår at kæmpe sig længere ind i det her tredje og meget afgørende sæt. Og vi ser de to spillere have flere og flere udvekslinger i den bagerste del af banen, som du også selv var inde på. Rasmus han bliver vel simpelthen nødt til at snart at begynde at træde et skridt frem igen og spille noget mere positiv squash. Han vinder ikke den her kamp ned fra den bagerste del af banen. Ja. Og jeg tror, at Rasmus er ved at kunne mærke det lidt på lungerne. Jeg tror, at hans ben bliver tungere. Han ved udmærket godt, at han skal komme længere frem i banen, og han skal spille sit spil på sine præmisser, men han får simpelthen ikke lov til det nu. Frost, han spiller meget stabile længder, meget stabile kryds, der kommer forbi Rasmus stort set hver eneste gang. Han får ikke lov til at komme ind og få lavet sine volleyer, og specielt ikke de høje volleybolde, som Rasmus ellers er så ufattelig skarp på. Både at afgøre og både at få presset bolden dybt. Frost giver ikke ved dørene nu. Og for Froste standarder, så er det her vel en kamp, hvor han, hvis vi skulle sammenligne det med et måltid til en 80-års fødselsdag, så er han vel knap nok blevet færdig med tabletterne endnu. Ja, han er ikke engang gået i gang med lakseroladen. Han har prøvet det her så mange gange før. Altså, det er en sang, han har hørt før, ikke? Og det er en spændende dom. Stroke til Rasmus. På bolden inde i midten. Den var vel også svær at komme udenom, den her. Ja, den er svær at komme udenom. Frost får lavet et halvdårligt slag lige midt i banen, og der straffer Rasmus ham med det samme. Det er Rasmus' tredje point i streg, og han får reduceret til 5-8. Ja. Det bliver spændende, om han kan hænge i nu. Det mønster, som altså de to muligheder, som vi kan se fra nu af, det er, at Rasmus skal simpelthen få gjort kampen så kort som muligt på hans egne præmisser. Og Frost prøver simpelthen, og der smækker Rasmus den i forhåndsnikket fra baghånd til forhånd, og den triller fuldstændig ud. Frost stopper halvvejs, han kan godt se, at der ikke er nogen chance for at nå den bold. Og tilskuerne, de er rigtig, rigtig vilde med det her slag, som du også har sagt. Rasmus er en publikumsyndling, og der er forholdsvis velbesøgt i dag i squashcenteret her i Herning, med vel en 100 tilskuere, 150 måske. Ja. Hele de bagerste tilskuerrækker er stort set fyldt, og der er utrolig stemning. Det er dog lidt flere af Rasmus' og der slår Christian den igen midt i tændet. Kan det være en smule nerver, der kryber sig ind på Frost? Den står 7-8 nu, og Rasmus kommer længere og længere ind i det her tredje sæt. Ja, Rasmus har taget 5 bolde i streg nu. Det er en udvikling, man bestemt ikke havde forventet. Men, han returnerer gaven. Så vælger Rasmus så fuldstændig umotiveret at banke bolden i tændet. Det var rigtig dumt, det han gjorde her. Men de her 2 bolde i streg, hvor de begge to skyder bolden i midten af tændet, det kan være et lille tegn på nerver. Vi er mod slutningen af tredje sæt, der som Morten W. også mente var meget afgørende for den kamp her. Der må være lidt nerver i spil, og nu må vi se, hvem der simpelthen kan holde hovedet mest koldt. Og der Frost er relativt utilfreds med denne dom, hvor bolden kommer lige ud i Rasmus. Frost står lidt for tæt på bolden. Det er vel svært at forstå, at der bliver dømt lidt her, eller hvordan ser du det? Ja. Det var nok mere reelt end en stroke, men den går an.
Men selvom Christian han gerne vil have en stroke her, så lever han vel også fint med, at vi tager bare endnu en bold, og vi lægger et minut eller 2 mere i Rasmus' ben. Ja. Og der... En flot duel her, hvor begge spillere virkelig han holder den, Rasmus. Viser, hvordan de fysisk kan arbejde på et niveau, hvor få danske spillere gør. Lige pludselig stiger temperaturen 200 grader her, inde på den fantastisk flotte blå glasbane. Tempoet er rendt helt op i vejret. En udmattende duel, der er ret vigtig for Rasmus at vinde efter alt det fysiske arbejde, han lige har givet. Frost tager ingen chancer. Arbejder den stille og roligt dybt. Det er... endnu en fejl af Rasmus, og det er den store forskel i det her sæt. Det er antallet af uprovokerede fejl, som Rasmus han laver. Han er oppe og har lavet hele 8 uprovokerede fejl. Så Christian har altså reelt set kun lavet 2 point. Resten, det har Rasmus leveret lige op i skeen. Ja, det var en super flot duel fra begge sider, men den ender til Christians fordel. Altså, det er præcis som han kan lide det. Igen stopper Christian og beder om en let, da der er en lille smule trafikproblemer ind mod midten. Rasmus viser en smule utilfredshed. Og Christian giver så god tid. Han ved godt, at den her bold her, den er rigtig vigtig. Stilhed i hele salen. Flot længde af Frost, der bygger duellen godt op nu. Rasmus får neutraliseret den, og Frost laver en uprovokeret fejl. En ukarakteristisk fejl af Frost. Smækker den lige i tændet igen. Men 2 sætbold tilbage, stadigvæk til Frost, og det er vel svært at forestille sig, at Frost smider 3 sætbolde. Ja, det er det. Men Rasmus han har altså nogle lidt ufattelige evner på den squashbane en gang imellem. Så vi må se, hvad han river frem af tasken. Han har sat tempoet op igen. En Aalborg. Og der, utrolig lækker lige længde. Igen, det er utrolig vigtigt, at Rasmus han ikke går ind og finder den uprovokerede fejl frem for den forkerte taske. Nu skal han grave dybt. Og han kan altså godt vinde de her bolde, hvis han hænger nok i, fordi han ved, at Frost han giver ikke op i de her lange dueller. Og det er et mønster, vi har set i mange af duellerne. Det vi ser nu, at Rasmus kommer ud som lyn og torden og giver den fuld hammer. Frost han hænger i, gør duellen længere og stille og roligt, så løjer Rasmus' angreb af, og så bliver det et spørgsmål om, hvem der kan slå flest længder, typisk over i baghåndssiden. Ja. Synes du, han er begyndt at hænge en smule, Rasmus? Han ser i hvert fald ikke lige så frisk ud som i første sæt, men det er ikke så meget det fysiske, vi kan se det på. Det er jo mere antallet, som sagt, af uprovokerede fejl, som der har gjort en stor forskel indtil videre. Men vi skal jo nok ikke underkende sammenhængen mellem en lille smule fysisk træthed og Frost på virkelig og no let. Frost en let her. Og han bliver straffet rigtig hårdt af dommeren for simpelthen ikke at have nogen som helst intention om at spille den her bold. Det er en meget kontroversiel dom, der kommer her. Hvad vil du have dømt i den her situation? Jeg synes, den er helt korrekt. Det ligner for mig, at Frost er lidt for hurtig til at se efter stroken, som man håber på at få igen. Det kan også være en safety let. Han kan trods alt ikke have øjne i nakken og se, hvor tæt han står. Men han er langt fra. Og der får Rasmus stroken til tiebreaken i 3. sæt. Det er et afgørende sæt. Undskyld, ikke afgørende. Det er et ret essentielt sæt i den her DM-finale 2015. Og det her, det er vel alt det, vi har håbet på. 10-10 i 3. sæt. Det er det netop. Rasmus var fuldstændig nede i sækken, men nu kom tilbage i det her sæt. Det er... Han var solgt til Stanglekris. Han var solgt til Stanglekris. 10-10. Rasmus, han kan altid finde lidt ekstra juice frem og løbe på, når det endelig bliver sådan en tiebreak her. Nu må vi se, om han formår at holde fast. Der må også...
tempoet bliver skruet godt op igen. Frost prøver at finde en god ballast igen, for at spille boldene langt. Det bliver spændende at se, om Rasmus han har mod til at blive ved med at ture og angribe på det her tidspunkt i kampen. Ja. Det er jo meget naturligt, at når vi kommer til det her tidspunkt i sætten, at nerverne melder sig en lille smule, og så begynder man bare at stå og udveksle lange slag. Måske også nogle flere krydsbolde, fordi man ganske enkelt er bange for at blive fanget i en stroke af sin modstander. Ja. Der er nerver på for begge sider nu. Der bliver spillet godt squash. Rasmus går efter det første nickshot der. Frost står med en stor mulighed inde på banen, med vælger at sende den tilbage igen. Det er tydeligt, at begge spillere er meget nervøse på det her tidspunkt. De ved godt, at den her duel her, den er usædvanligt vigtig. Ja. Frost, han tager ingen chancer her. Selv på gode muligheder, store åbninger, vælger han at spille den dybt og simpelthen bevare fokus, holde hovedet koldt, og derved også fremprovokere fejlene for Rasmus ved at lade ham vide, at Frost han går altså ikke efter det billige tilbud. Det gør han sgu ikke. Der får vi en kæmpe fejl af Rasmus, som ellers har spillet rigtig tålmodigt hele duellen. Det er vel netop det her, som Frost han håber på. Gør duellerne rigtig lange, og til sidst fremprovokere en uprovokeret fejl for Rasmus. Sæt bold til Frost nu. Konverterer han den her, Rasmus? Jeg tror, Frost har overtaget. Det var en utrolig hård duel, den tidligere her, og Rasmus smækker den i brættet. En smule demoraliserende. Jeg tror, den går til Frost. Nu må vi se. Frost sætter tempoet op. Han kom lige med et løvebrøl, som vi ikke hører tit, som der vil udmatche de fleste løver i Zoologisk Have i København. Men der spiller vi en let. Endnu en standard let på en bold ind i midten af banen. Ja, 11-10. Hans 4. sætbold i 3. sæt. Fuldstændig stille her i squashklubben i Herning. Alle tilskuerne sidder og er godt i gang med at bide sig ned igennem det 3. eller 4. sæt negle. Ja. Det er en rigtig vigtig bold og en rigtig spændende kamp, vi er fat i her. Som de også siger på PSA TV, man kunne skære igennem atmosfæren med en kniv, så intenst stemning er her i omkring den flotte glasbane i Herning squashklub. Jeg ved så ikke, hvordan man rent teknisk skulle skære igennem atmosfæren, men sådan er det i hvert fald. Endnu en lang duel, vi får fat i, hvor Frost stille og roligt kører bolden rundt og håber på en fejl fra Rasmus. Rasmus gik efter en rigtig svær vinder lige før. Endnu et drop, Frost op og kontradrop. Det er en rigtig god squash, vi ser lige nu. Det nærmer sig. Det er nok i kampens længste duel indtil videre. Og også en af de vigtigste. Rasmus er meget tålmodig. Han vil ikke slippe det her 3. utrolig vigtige sæt. Og der får Rasmus en stroke. Han hæver catcheren op til en forhånd. Han rammer Frost i opsvinget af catcheren. Og ingen brok fra Frost. Det er svært at bedømme de her let stroke situationer, når vi sidder herude fra siden af banen, men ingen kommentar fra Frost, og det plejer jo at være et tegn på, at dommen er rigtig. Ja, det gør det. Selvom jeg vil dog rose Frost for hans attitude på banen i løbet af den sidste sæson, og det længere stykke tid. Han virker meget kontrolleret og meget fattet på banen, hvilket jeg synes er utrolig gode takter for Christian Frost. 11-11 her i 3. sæt, og Rasmus laver endnu en uprovokeret fejl. Det er noget af en gave fra Rasmus af, som... Det var simpelthen den samme udgave
af forrige bold, hvor Frost kom op på sin 4. sætbold, hvor Frost kommer med løvebrølet. Rasmus Kasaketjan op i vejret. Nu er det så 4. Det er så 5. sætbold nu til Frost. Der går efter Rasmus. Nick-shottet. Han kommer ud, Christian får den videre. Flot angriber. Flot aggressiv spiller Rasmus, der helt tydeligt ikke er blevet skræmt fra at tage initiativet. Rasmus samler op. Han lever op til kælenavnet Mr. Flexible og Rubber Dog, eller hvad det var. Rubber Man. Og der laver han endnu en fejl, og sættet det går til Christian, der dermed bringer sig foran 2-1 sæt og vinder det her sæt 13-11. Det her, det var vel noget af en kold dukkert for Rasmus, som hvis vi skal beskrive det bedst muligt for vores yngre seere, så svarer det her vel til at have stået i kø for at ville købe den nye iPhone. Man godt kunne se, at man var nok ikke den, der fik telefonen. Så lige pludselig så er der 50, der går på toilet, og man kommer frem i køen og får muligheden. Men så bliver man afvist som den aller sidste på døren med et udsolgt skilt. Når man så er fra København, så vil man relatere det her til den Yeezy-sko, hvor der simpelthen var unge mennesker, der lå i kø i 4 døgn i træk for at få en ud af de her 8 sko, der blev solgt i København. Men for lige at komme tilbage til sagen, så er det en utrolig ærgerlig afslutning for Rasmus på det her 3. sæt. Han får reddet 3 og faktisk 4 sætbolde, og kommer relativt tæt på at lukke det her 3. sæt, uden dog at have sætbolde. Frost, hans taktik ser ud til at holde stik indtil videre. Han lavede få fejl i det her 3. sæt. Ja, vi ser netop det billede, som vi også havde forudset på kampen. At Frost, han laver ikke særlig mange vindere. Han er kun på min blog noteret for én vinder i hele det her sæt her. Det kan godt være, at der er en lille fejl i det. Men Rasmus har noteret helt op til at have lavet 11 uprovokerede fejl der sæt, hvilket jo vil være fuldstændig uhørt i forhold til, at han så stadigvæk er så tæt på faktisk at vinde sættet. Ja, det er det. Rasmus, hvis vi var en tur i Tivoli i København, altså, så vil han simpelthen minde om dæmonen. Altså, der er optur og nedtur, og det går utrolig stærkt, og tit så mister man orienteringen. Hvorimod Frost, han er en lidt mere afslappet tur rundt i de gammeldags tog. Ja, Frost er vel sejlturen med svanerne. Han styrer selv sejlturen i det relativt kontrolleret tempo. Ja, altså det... Nå, vi er ved starten af 4. sæt her. Der er lidt... Hvad er det, vi oplever her, Tobias? Ja, vi oplever, at begge spillere mener, at der ligger en lille smule sved på banen, og så skal vi igen have Carsten Fuglsang ind og ordne banen. Vi ser Carsten lynhurtigt med godt tryk på banen. Carsten er en fit fyr, og vi ser hurtigt her, hvordan han ved brug af sine biceps hurtigt kan klare sådan en bane her, uden nogen som helst problemer. Konge Herning, han kommer helt ud i hjørnet, så jeg tror ikke, der ligger så meget sved helt nede i hjørnet der, men han har styr på det. Han er utrolig pænt klædt i forhold til det job som mobbedreng, men han er en nydelig fyr, og han kører altid en pæn blæser, som vi er flere, der er lidt misundelige på. Carsten, som også er en stor fodboldentusiast, og har i mange år arbejdet som frivillig i FC Midtjylland her fra Herning. Carsten er vel en af de der ildsjæle, som vi ikke må glemme at hylde i den danske verden. Helt klart. Nu får vi faktisk besøg af Carsten Fuglsang, der kommer herover til sidevæggen, hvor mig og Tobias sidder og holder øje med kampen. Vi er netop gået i gang med 4. sæt. Vi starter med en let og 0-0 4. sæt. Hej Carsten. Hej Tobias og Ralle. Velkommen til, Carsten, og tillykke med at få EM til Herning, og tillykke med det flotte arrangement, I har lavet her i den her weekend. Kan du prøve at fortælle os lidt om det forløb, der fører til, at EM det ender i Herning?
Altså, jeg kan jo starte med at fortælle, at i 2011, da vi skulle have squash DM for første gang, der søgte vi jo kommunen om tilskud til at lave en udbygning af det eksisterende squashanlæg. I den ansøgning skrev vi blandt andet, at vi ved at udbygge anlægget ville have bedre chancer for at få internationale mesterskaber til Herning. Det er jeg jo rigtig glad for, at vi nu holder ord, så at sige, for den ansøgning og arrangerer et EM. Rent praktisk var det sådan, at Tom ringede fra Italien sidste år, da der var EM i Ricone, og spurgte, om det var muligt, om det var noget, vi skulle arbejde på at få EM til Danmark, og Herning var en af mulighederne. Og jeg overvejede det lidt, men efter lidt betænkningstid blev jeg enig om, at det kunne være rigtig fedt at få det til Herning. Og efter et par korte mailskriverier med det kommunale setup, havde vi faktisk fået nogle penge at gøre med, så det kunne lade sig gøre rent økonomisk. Og det er jo, når du siger Tom, så er vi fat i Tom Kjærby, den afgående formand for Dansk Squashforbund. Carsten, hvilke forventninger har du der til det kommende EM her på hjemmebane? Jamen, jeg har da en forventning om, at vi laver et fantastisk arrangement, der er sat alle skibe i søen, så at sige. Og vi har en rigtig god styrgruppe, der sidder bag. Så der er tænkt på alle små detaljer, så jeg er helt sikker på, at vi kommer til at lave et arrangement, som alle vil blive godt tilfreds med. Vi ser Rasmus med en fatal start her på fjerde sæt. Det kunne godt ligne, at luften måske er gået lidt af ballonen, efter han tabte det her tredje sæt her. Christian bringer sig foran 3-1. Carsten, hvordan ser du mulighederne fremadrettet i forhold til, hvad vi kan forvente os af events her i Herning? Det er jo ikke så mange år siden, at vi for første gang så jer som arrangør af et individuelt DM. Så kom der et hold-DM, og nu topper I den så med et EM. Tror du, at vi med tiden måske kan forvente os en PSA eller VSA-turnering her på dansk grund igen? Det er da i hvert fald noget, der har været med i overvejelserne, men jeg ved også rent økonomisk, at det er utroligt tungt at skulle lave en PSA, blandt andet på grund af præmiepengene. Men det har der været med ind i overvejelserne, og det kræver selvfølgelig, at vi har en enig bestyrelse, hvor alle vil bakke op om at lave det, for det er også et stort arbejde. Men vi har snakket om det, ja. Og vi har gang i en rigtig spændende finale her. Hvordan har du, Carsten, indtil videre oplevet den her finale her? Jamen, jeg har jo oplevet i første sæt, at Rasmus havde et overtag, og det udnyttede han rigtig flot. Så må vi så sige, at anden sæt var fuldstændig lige, og slutter med, at Rasmus har lavet et par dumme fejl. Lidt ærgerligt for kampen måske, men rigtig, rigtig spændende finale, vi er viden til. Godt, Carsten. Mange tak, fordi du lige kiggede forbi herovre. Selv tak. Og vi havde en bold her, som vel ret beset var ude, var den ikke, Rasmus? Jo, jeg så også bolden ude. Det lød til dommeren ikke så den. Her sætter Frost noget ekstra pres på. Vinder ind til duel. Han ser ud til at være ovenpå. 5-1 er scoren lige pt. Det går rigtig hurtigt lige nu, og vi oplever en Frost, der er ekstremt fokuseret, som jo måske tidligere ville have været lidt til at ryste ved sådan en dom, der hvor bolden helt tydeligt er ude. Han tager det fuldstændig køligt, går ind og trykker på igen, og bliver faktisk med det samme belønnet for at beholde roen, og vinder den næste bold rigtig, rigtig hurtigt. Så det er jo positivt tegn at se fra Christians lejr, og nu sætter han endnu en vinder ind. Det ser rigtig svært ud for Rasmus lige nu, det her. Det gør det. Christian viser utrolig gode takter. Han sætter tempo på, han har fået så meget selvtillid, han kommer helt ind op foran og laver lige en super flot vinder op i forhåndshjørnet. Det kører for ham nu. Hans taktik, formodet taktik, har båret frugt indtil videre. Og lige nu lugter det rigtig meget af en femte DM-titel til Christian. Og der rammer Christian hullet mellem sidevæggen og gulvet, hvor der er et lille gap, hvor bolden simpelthen nærmest sidder fast. Det er lige før, man ikke kan få den op igen. Der får han lidt et heldigt point, der ikke bliver modtaget populært hos Rasmus på det her fatale tidspunkt. Og der igen rammer Frost nikket i baghånden på det korte drop. Det kører simpelthen for Frost 8-1. Det er en gengivelse af første sæt, bare på Frost præmisser i stedet for Rasmus. Og det er vel lidt specielt, det vi ser nu, fordi at vi ser en Christian Frost, der træder frem i banen nu og virkelig får lavet en masse vinderslag. Noget, som vi faktisk ikke er vant til at se fra Christians side.
Hvad tænker du, der kan være grund til, at han lige pludselig træder så meget frem og spiller det her mere positivt opsøgende squash her i fjerdsæt? Jeg tror, at det har meget med selvtillid at gøre. Jeg tror, som vi også kunne se på hans reaktioner efter han vandt tredje sæt, han kom helt ovenpå, og der sætter han den i nikket i forhånden, og den triller ud. Rasmus ser modløs ud. Christian kommer med et lille råb igen. Lidt mere diskret denne gang. Han er helt fokuseret. Og der. Og Rasmus så fejler på saven. En nem fejler Rasmus. Hvis vi skal give et hurtigt råd til tilskuerne her, og måske også vores medfølgere på YouTube, så er det at putte vat i ørerne nu, fordi at Frost han vil nok komme med et skrig nu, som kan give rystelser helt ud til Elia ude i Birk Centerpark. Ja, det tror jeg godt, vi kan forvente. Han er utrolig fokuseret. Han ved, at han har fået konkurrence helt til stregen den her omgang, som man så ofte får af Rasmus. Han tabte sidste gang. Han er helt fokuseret. Han vil ikke tabe til Rasmus igen. Indtil han spiller en fantastisk kamp. Rasmus ser lidt modløs ud. Han går efter lidt løse slag. Frost grinder bare, som vi siger. Og Frost han går efter... et lidt optimistisk slag. Det er ikke tit, vi ser Christian ramme dem her. Selvom han som junior jo var kendt for at være en meget, meget offensiv spiller, så er det stille og roligt blevet pillet ud af ham, det her med at slå de her neckshots her. Men 8 matchbolde, det ligner vel stadigvæk en formalitet, og vi kan vel godt kåre Christian Frost som Danmarksmester allerede nu. Ja, jeg vil dog aldrig sige aldrig, men det ligner, at det er den vej, vi bevæger os nedad nu. Han ser ikke ud til at være til at knække nu, Christian. Og Rasmus har ikke så mange svar på de svære spørgsmål, Christian han giver ham nu. Jeg tror ikke, vi har mange minutter for en Christian Frost sejr her. Rasmus holder dog ved. Kæmper alt, hvad han kan. Godt hentet af Rasmus. Det ligner de sidste krampetrækninger med et nickshot. Får vi kåret en Danmarksmester. Det er Christian Frost, der tager sit 5. DM, og som I kan høre, så får vi det velkendte jubelråb fra Frost. Nu skal vi passe på, at det ikke ender i slåskamp inde på banen om, hvem der skal gå ud sidst. Til sidst vælger Frost at bøje sig og lade Rasmus blive. Det manglede også bare, at Rasmus fik lov til at bestemme, hvem der gik sidst ud af døren. Rasmus er utrolig skuffet, kan vi se. Han sparker sin catcher langt væk i sportscenteret her i Herning. Ja, det vi ser til sidst, det tror jeg simpelthen er, at Rasmus han løber tør for benzin i tanken. Han nåede ikke at bide sig ind i det her afgørende sæt, og Frost han satte sig simpelthen for tungt på kampen fra starten af. Han kom super godt fra start, Rasmus. Han gjorde alt, hvad han kunne, men det så ikke ud som om, at Rasmus han havde de store chancer her til sidst. Flot indsats af begge spillere, og det er vel en Rasmus, der lige mangler det allersidste, der gælder. Det er ligesom om, at nerverne lige spiller ham et pus, og det er det, der gør den lille forskel. Frost bringer det, vi forventer af ham. Vi ved, at Frost Tane, som vi kalder ham her på SKO's YouTube-kanal, at han ikke bøjer af på de her, og han bliver vel fortjent dansk mester. Præcis, altså Rasmus bliver ofte refereret til som en gepard simpelthen, eller en leopard. Han går på en helt speciel måde. Der ligner lidt den rytme der, som sådan et rovdyr godt kunne gå i, men som en gepard også kan løbe utrolig hurtigere i kortere tid, hvor at Christian Frost Tane på intet tidspunkt går ned i tempo. Han bliver ved med at suge livet ud af Rasmus i løbet af hele den her kamp. Og til sidst, så for mig at se, er det simpelthen også et spørgsmål om form og om viljestyrke. Og der er Christian stadigvæk lidt foran. Og vi kan se, at der inde på banen stille og roligt bliver gjort klar til de sidste præmieoverrækkelser. Her på SKO-redaktionen vil vi gerne sige mange tak, fordi I har kigget med her. Forhåbentlig er der rigtig mange af vores både unge og ældre spillere, som vil gå ind og gense den her kamp her. Der er meget at lære for de her to spillere her. Rasmus, mange tak for besøget her. Vi glæder os til at have dig med i kommentatorboksen en anden gang. Jo, mange tak. Det var en fornøjelse.
Vi siger tak for nu her fra Herning. Et fantastisk DM er slut. Tak for denne gang fra sko.dk. Ja, farvel.